Så prøver vi lige at slå gang i den. Jamen, nu håber vi, at den kan gå, for den har godt nok ikke været startet nu siden sidste sommer, men vi kan da prøve i hvert fald, så kan vi prøve at lukke op, så vi kan se, hvad der sker derinde. Ej, det er jo lykke. Vi er taget til Allingåbro, nærmere betegnet til den smukke gamle stationsbygning, for i stationens pakhus holder CRD Oldtimer Veteranbilværkstedsmuseet til. Her samles veteranbilinteresserede for at renovere veterankøretøjer. Foreningens formål er at bevare og formidle kendskabet til autofagets gamle traditioner, og alle med interesse for gamle biler og autofaget kan blive medlem. Om starten på foreningen fortæller formand Gert Rasmussen. Jamen, den opstod tilbage i 1997, hvor vi var nogle mekanikere i ikke så gamle dengang, som vi er i dag. Der var på kursus i moderne elektronik, og under kaffen kom vi sådan til at snakke om, jamen, der var altså sket meget fra vi var i lære og til nu. Og hvis vi skulle bevare nogle af de værktøjer og de ting, som vi brugte dengang, så skulle det snart til at være. Og der vil opstå ideen sådan til tilfældig en aften til en kursus. Der blev så holdt stiftende generalforsamling og valgt 7 personer til bestyrelsen, hvorefter arbejdet med at samle effekter gik i gang. Der var mange timer rundt i landet for at samle effekter og komme videre, og så i 2001 er vi så klar til at åbne det lokale her. Hvor mange kan I samle sådan en aften? Altså, en almindelig klubaften er vi typisk mellem 10 og 15, og også til klubdagene. Vi har jo den anden onsdag hver måned, er vi her om aftenen fra kl. 19. Og den sidste onsdag hver måned er vi her om dagen fra kl. 9. Nu når I sådan samles, er det så alle, der kan skrue og være med på den del? Er det også andre vinkler, man kan være med i gruppen? Altså, det er selvfølgelig frit, hvad man gør. Der er nogen, der går rundt og snakker og ikke sådan ligefrem skruer. Men de fleste af dem, der kommer, de kommer for at skrue og lave et eller andet, eller gøre nogle andre ting. Altså. Men det er absolut ikke noget, der er tvungen. Altså, man er hjertelig velkommen til at komme og få et kop kaffe, som vi så slutter af med. Foreningen har knap 100 medlemmer, fortrinsvis ældre, og derfor vil man naturligvis meget gerne have en tilgang af yngre medlemmer. Vi vil jo rigtig, rigtig meget gerne have unge medlemmer, med også dem, der kommer i en bil fra 70'erne og helt op til 80'erne. Det er jo fremtidens klassikere, og dem vil vi selvfølgelig gerne have, for det er trods alt dem, der skal køre sådan en forening som den her videre. Vi står ved jeres helt gamle bil her. Fortæl lige, hvad årgang og hvor I har den fra. Altså, bilen er oprindeligt en Ford A fra 31, men det er jo bare et chassis, som er bygget op for at vise princippet i trægasgeneratoren, hvordan princippet virker. Bilen har vi fået af vores første formand her i foreningen, som forærede os, men den var så dårlig stand, så at der var ikke mulighed for at renovere den. Så derfor har vi kun lige lavet, så at den kan køre. Og det er jo simpelthen bøgetræ, som er det foretrukne fyringsmiddel, og det er små bøgeklodser, som bliver kløvet i den her størrelse. Og så bliver det simpelthen tændt op som en ganske almindelig kakkelovn, og så udvikler den så det, man kalder røggas, som så kan få motoren til at køre. Tager I ud og viser den frem også sådan til arrangementer, eller hvordan? Ja, det gør vi da, og vi har været mange forskellige steder hen med den, og den vækker virkelig stor opsigt, når vi kommer rundt, og det begynder at ryge ud af skorstenen, og så vi kan starte den og køre med den. Nogle gange har vi haft mulighed for at komme over og køre med den på Ring Djursland, så det har været sjovt at komme ud og køre på banen og virkelig kunne få lov at brænde den ud der.
Museets samling rummer også en nyere model, nemlig en Ford Popular fra 1954, som medlemmerne har restaureret helt fra bunden af. Det ene medlem, han har haft til at stå i mange år, han har opgivet den. Så han forærer det ud, så vi har fået den lavet nu efterhånden. Hvor mange år har I været undervejs? 5-6 år. Hvordan er du egentlig kommet i gang med at komme her? Jamen, hvor jeg arbejder i den anden ende af byen. Og så har jeg altid lavet biler. Så det er interesse med gamle biler, ikke det? Det er sådan set derfor. Men det handler jo ikke kun om det rent praktiske omkring de gamle biler. Der skal også en masse viden til, og derfor har foreningen selvfølgelig en bibliotekar. Dengang jeg gik i gang med, der var det jo noget, der stod i op til flere papkasser. Og vi vidste faktisk ikke rigtig, hvad det var, anden vi kunne se, der var bladet i. Jo. Så blev det så bestemt, at jeg skulle prøve at rode lidt i det, og så jeg startede med den første papkasse, så var indtil at de var tømt alle sammen, og det her, det er så en del af det, der er kommet nu af det. Så det var jo mange spændende ting, vi fandt der i, og blandt andet FDM's motorblad derfra. Ja, der startede vi fra 57. Det ældste, vi har, det er en ener, der har vi en fra 28. Vi er gået i kælderen her i pakhuset. Hvad har vi hernede? Jamen, det er jo oprindeligt, så er det jo bilinspektørens kontor. Vi har jo en forhenværende bilinspektør med i klubben herude. Og han har jo indrettet hans kontor herude, som det har set ud så på et af på et tidspunkt i hans liv. Jo. Og det er jo så den bagerste del der, det er jo hans domæne derhen. Og mange af de sidste montrer derhen, det er faktisk også noget, som har med hans job at gøre. Det er jo nogle rigtig fine gamle bøger, I har hernede. Blandt andet den her, hvad er det? Jamen, det er jo en, som også vores bilinspektør har taget med herude. Og den viser jo sådan set alle gamle type godkendelser for biler fra, ja, stort set fra de begyndte at komme, og så videre fremad, jo. Og det er, jamen, der skulle jo stort set være til alle biler heri, jo. Så hvis det er sådan, at der er nogen, der mangler en eller anden type godkendelse, så skulle det være mærkeligt, at den ikke var at finde her i bogen her. Og det vil I godt være behjælpelige med? Ja, det er helt sikkert. De to montre her, det er noget, vi har fået fra et firma i København, det hedder Tegner Hansen, som kan dateres tilbage helt til 1925, hvor Tegner Hansen blev autoriseret Bosch serviceværksted her i Danmark. Det var en af de allerførste Bosch serviceværksteder i Danmark. Og da hans søn for nogle år siden, som havde overtaget virksomheden, gik på pension, og der var ikke nogen til at overtage, så ringer han til os og spørger om de effekter, de har gået sammen igennem alle de år der, om der var nogle af de ting, vi var interesseret i, ellers så skulle de bare smides ud. Og det var vi selvfølgelig, så vi var et par stykker, der læste det i en bil, og så kørte vi til København, og det var et værksted, som lå inde i det indre af København, og jeg gjorde alle de år. Så der er mange sjove effekter, blandt andet en tændingsmagnet, som kan gå helt tilbage til en stationær motor til 1899, hvor Bosch på det tidspunkt var startet med at lave tændingsdele og andre elektriske effekter til bilindustrien. Ja, det er jo så en Volvo 544 fra 63, som jo er lidt nyere end det andet, vi går og skruer i, men vi skal opfølge med tiden og have lidt nyere modeller også. Og bilen har vi fået foræret af et lokal. Ja, han er ikke medlem hos os, fordi at han er så flyttet herfra inden, og har ikke mulighed for at få bilen med sig. Så derfor spurgte han, om vi ville have den. Og selve renoveringen var skilt af, da vi modtog den. Og der er startet på renoveringen, men der er jo nogle timer endnu, som I kan se. Og så vender vi til sidst lige tilbage til den fine gamle Ford fra starten af filmen, for den har selvfølgelig også en historie. Jamen, det er den allerførste, som museet har kommet i besiddelse af. Da vi åbnede museet her den 4. maj 2001, der fik vi den foræret af
det der hedder CAD Randers, hvis der ikke er nogen, der ved, hvad CAD er. Det er Centralforeningen af Autooperatører i Danmark. Og der er en lokalforening rundt i landet, og der er jo så en lokalforening her i Randers, som foræret. Og den stod som projekt på det tidspunkt. Og så gik vi jo så i gang med at renovere den, og det har taget cirka 10 år at renovere den og få den malet op.